altså, sådan det sportslige, det tror jeg, vi snakker med Thomas, han har hen over sommerferien, hvordan vi får det til at hænge sammen, og så tager vi det, når vi starter op igen her sidste juni, så finder vi ud af det, men jeg kommer ikke til at ændre på så meget. Jeg synes, den kamp, jeg så den anden dag, det er så meget fornuftigt ud, så jeg tror bare, jeg kan tilføre lidt, og kommer der på bagstre spillere, så der kommer lidt mere konkurrence, så tror jeg, så skal det sgu nok blive sjovt at spille med. Og det, du kan tilføre, det er noget på at sætte over, hvad det er? Altså, jeg håber, det er noget erfaring og rutine, og måske jeg kan sætte tempoet lidt op i spillet bagfra. Alt andet lige, så må jeg have spillet på et plan, hvor vi ikke er hurtigt. Som jeg sagde før, 337 kampe på europæisk superliga niveau, det giver jo en vis erfaring i en trup med vores unge spillere. Og vi vil også, Thomas, han kan virke erfaring til spillerne. Og også selvfølgelig hæve niveauet. Vores niveau har været lidt lavere i år, end det var sidste år. Måske knap ambitiøse. Men det er ikke noget med at intensivere træningen? Eller? Nej, ikke sådan noget. Vi træner 2 gange om ugen og spiller kamp i weekenden. Det er i hvert fald. Men jeg har så erfaret, at flere spillere, der er på vej på sommerferie, de er ved et par gode balancebrædder og løbesko. I hvert fald klub, det er jo. Men er det i Gravebælle? Er I fra Gravebælle, eller kommer I forskellige steder fra det her? Det er lokale folk fra Gravebælle og Forrang og Silkeborg. Og det kan man sige, det er nok en del af. Altså, vi har haft en vision i Gravebælle, der hedder, at vi selvfølgelig gerne tog, at vi ville se 2 inden udgangen i 2011. Samtidig med det, så har vi også hele tiden haft en vision, der var helt klar. Det er, at vores klub, der er plads til alle. Og jeg tror egentlig, det har været mig, der er grobunden for, at de kommer ind sådan et forskellige steder fra, fordi det skulle et godt sted at være. Og det håber jeg også, at sådan noget bæler, man kunne se, at det fungerer altså godt socialt. Det er jo meget vigtigt. Så vi gør meget for at lave arrangementer, eller for at lave nogle fælles ting i hvert fald. Eller prøve at lave nogle fælles ting, som ligesom binder folk lidt mere til end bare fodbold. Skal vi også have en ryste sammen, du måske, ikke? Jo. Vi har mange arrangementer. Vi skal ryste ind. Hvis jeg lige må prøve at kommentere, fordi jeg har haft flere samtaler med Thomas, inden det blev alvorligt, og hvor vi sidder her nu. Jeg har jo ikke, hvad skal man sige, stået noget under stolen, fordi jeg fortæller også om det, at det er primært socialt, det handler om. Og vi har det godt sammen, men vi skal også have plads til, at man kan gå ud og slå til Søren, men vi skal være seriøse, når vi spiller, når vi træner. Det er krav, og det er også Thomas' krav, det ved jeg. Der er vi 100% seriøse, men hvis jeg går i byen i lørdag aften og hygger os, det hører sådan lidt med i vores. Det er næsten som i England, den tradition. Og det kan vi også. Og vi går ud og laver. Betyder det, der ikke noget, der hedder nyttigt og sådan en træning? Nej, det er slut. Altså, vi laver ikke kælder på det. Vi laver ikke kælder på det, som Jørgen Lundby, han ikke eksperimenterede med dengang. Hvor han fik en kort karriere. Ja, det tror jeg ikke. Det har vi lært af, ikke? Men det skal der være plads til. Det skal være hyggeligt at være her samtidig med. Det er en vigtig del af vores hverdag. Men det er jo godt, at vi er seriøse, når vi træner og spiller. Nu har vi jo lavet den...